Hej og velkommen til. Mit navn er Mark. Jeg skal vise jer lige noget kort ind i Illustrator. Jeg har lavet nogle logoforslag til en kunde, som jeg vil hjælpe. Og derfor skal jeg sende de her logoforslag ud. Og i det her tilfælde vil jeg jo gerne have, at kunden ikke bare tager mine logoforslag, fordi jeg sender dem som en pdf-fil. Derfor er løsningen på det her selvfølgelig at sende nogle betingelser til kunden for inden, eller lave en kontrakt, eller noget lignende, som selvfølgelig involverer det her. Men hvis tingene går lidt stærkt, og vil man gerne være dobbeltsikker, eller noget andet, så kunne man jo godt gøre det, at man på hvert logoforslag lige indsatte en eller anden credits om hvem der havde lavet dem, eller de tilhørte mig, indtil andet. Og den ting har jeg faktisk allerede snydt, og den har jeg lavet på forhånd. Der står sådan noget her med, hvem der har rettighed til det osv. Den er i hvert fald sådan rimelig standard, den her. Men det jeg egentlig vil fortælle noget om, det er hvordan jeg egentlig sætter den her ind, som jeg har lagt ind her i bunden. Den vil jeg jo gerne have ind på alle sider. Det er jo ikke noget, den bare på en af de sider ud af alle de her logoforslag jeg har lavet. Så der er simpelthen den mulighed, at når jeg har lavet den, som jeg nu gerne vil have, som så er den her, så før jeg sender det til kunden her i Illustrator, så kan jeg jo eventuelt lige cutte den der, altså Command X, så cutter jeg den. Den stod der, hvor jeg gerne vil have den. Så kan jeg zoome lidt ud, så jeg kan se, hvad det egentlig er, jeg gør. Jeg vil gerne have det her i bunden, så ind på alle sider, og der er simpelthen noget heroppe, der hedder, skal vi se under Edit, der er noget, der hedder Paste on All Artboards, og genvejen er altså Alt Shift Command V. Den sætter jeg så ind, og jeg har jo lige cuttet den her, så hvis I ser, så kan I faktisk se, at den er kommet ind på alle sider, som jeg gerne vil have det. Så det var lige en kort tutorial på, hvordan du paster noget ind, der skal være gennemgående på alle sider. Der er også noget med, hvis man gør det i InDesign, så kan man selvfølgelig, frem for Illustrator, der kan man selvfølgelig gå ind og lave en master, hvor at den her credits ligger i bunden. Det er jo så på en eller anden måde lidt smart at gøre det i InDesign i et langt løb. Men er du først begyndt i Illustrator, så kan det være svært at lave om på. Derfor anbefaler jeg denne metode. Har du en anden metode, du gerne vil dele med mig, er du meget velkommen til at skrive i kommentfeltet. Jeg håber at høre noget feedback fra jer. Tak fordi I kiggede med. Jeg hedder Mark Barner.